Vagn og Steffen. Hej er Steffen. Steffen. Steffen arbejder i butik. Steffen sælger ting til både. Hej er Steffen og Vagn. Vagn og øl. Vagn. Øl. Godt med øl, siger Vagn. Kok sokker, siger Steffen. Øl, siger Vagn. Øl er for bøsser, siger Steffen. Pis, siger Vagn. Kok sokker, siger Steffen. Har du ting til både, siger manden. Vi har øl, siger Vagn. Øl er godt, siger manden. Banana patty, siger Vagn. Hvad koster den, siger manden. 1 og 2 er 8.000 kroner, siger Steffen. Skråt op, siger manden. Banana, siger Vagn. Banana. Hvad er banana, siger manden. Banana er godt, siger Vagn. Banana er for bøsser, siger Steffen. Pis, siger Vagn. Godt med banana, siger manden. Vi har øl, siger Vagn.